Så ja, nu skal I se noget, der er smart. Opskriften skal, den skal nok få til sidst. Den er ikke noget særligt. Men det her er en IKEA bestikholder. Forsynet med 2 teltpløkker. Indeni der står der en Trangia spritbrænder. Og så har jeg min Esprit 750 ml titaniumskop. Og så en spork til lige at røre rundt med. Så det der er det smarte i det her sæt, det er, at titaniumskoppen, den har sådan en pose her med låg. Hvis jeg lægger låget ned i bunden og stiller titaniumskoppen ned i, så kan jeg tage den del og sætte ned i bestikholderen, uden at det rasler, fordi at stofposen er imellem. Ved at låget er i bunden, jamen så er titaniumskoppen jo åben for oven. Og der kan jeg faktisk tage den her, ja, hvad skal vi kalde den? Nalgene. Jeg aner ikke, hvordan det udtales. Det er også pisse ligegyldigt. Men jeg kan i hvert fald tage min drikkeflaske her, og så kan jeg sådan set sætte den ned i titaniumskoppen. På den måde så har jeg faktisk et setup med mig i rygsækken, der ikke fylder ret meget. Det fylder faktisk ikke mere end bestikholderen. Det er jo den yderste del. Og så kan du se, at den her er ikke meget højere. Det er smart, ikke? Og det med opskriften. Det er hakket tomater. Bum. Lidt pølser. 2 fede hvidløg. Lidt salt, lidt peber, lidt cayennepeber. Og så får det her bare lov til at stå og koge lidt. Og det virker jo fantastisk. Altså prøv lige at se, hvor meget der er gang i den her, ikke? Og ja, og så var der lige det der med teltpløkkerne. Dem kan jeg så stoppe ned i min lille pløkkepose, og så stoppe ned i siden. Det er der plads til. Så er det helt samlet. Det er meget, meget nemt. Og så har jeg jo oven i hatten også en liter vand med, ikke? Skide smart.